Hej Pia og Lia. I er nogle rigtig gode veninder. Jeg vil gerne sige tak for i går. Ja. I er rigtig søde og dejlige, og jeg elsker dig begge to rigtig højt. Og så har jeg lært noget nyt. Okay. Nu kan jeg altså ikke med nogen. Det går ikke længere. Ja. Jeg skal fedt katten til. Det er god tidligere. Jeg er ikke på den af. Det er sådan en brule. Det skal lige sige, at jeg bruttede ikke, det var. Girls. Elsker jer. I er bedste.